God aften. Og velkommen til nyhederne. I dag har vi den 2. oktober 1972. Grundet den store økonomiske vækst for EF-landene i forhold til EFTA-landene, som Danmark er medlem af, har der på det sidste været stor debat på området. Mange mener, at det nu er tid for Danmark, at det skal melde sig ind i EF. Da det Gaulle ydermere er trådt af for nylig, er der ikke længere nogen modstand over for englænderne at melde sig ind i EF. Derfor er det blevet sendt til folkeafstemning, om Danmark skal melde sig ind. Og lige nu er den danske befolkning i stemmeboksene, og meningsmålingerne viser, at Danmark hælder til et medlemskab af netop EF. Også i England og Irland ser det ud til at blive et ja, men i Norge er der problemer med at finde nok stemmer til netop at melde sig ind i EF. EF-debatten den har splittet vores kære land. Venstrefløjen mener, at EF er et for kapitalistisk fællesskab, og det vil gå ud over velfærden i Danmark. Partiet Venstre er overvejende for beslutningen, da de repræsenterer landbruget, som vil få stor økonomisk gavn af netop at melde sig ind i det europæiske fællesskab. Det var nyhederne for i aften. Tak. Velkommen til Breaking News. Vi kunne simpelthen ikke nå op i studiet, da det er så utroligt, de her nyheder. Det er dagen efter Danmarks afstemning om medlemskabet i EF, som blev til et ja. Ja, hovedarkitekten bag vores EF-medlemskab, vores kære statsminister Jens Otto Krag, er i dag, dagen efter efter vi sagde ja tak til et EF-medlemskab, simpelthen stået af som statsminister. Vi ved ikke, hvad der sker. Vi ved simpelthen ikke, hvad der sker. Vi vender tilbage med yderligere information, når vi finder ud af mere.